Ja, vi står her med Michael Skærbæk. Hvordan synes du, kampen gik? Jo, det kom lidt skidt ud til første leg. Det var ikke for godt. Men vi får ændret det, og træneren laver nogle rokeringer i halvleg, og det tager Aulum fuldstændig på sengen, og så arbejder vi stenhårdt og arbejder os helt ind i kampen, og ja, vi skulle faktisk have vundet, men det er en træningskamp, og vi får nogle kilometer i benene, og jeg gør selv sådan yderst god indsats i dag, men stor ros til hele holdet. Ja, du kommer virkelig ind og forændrer kampen fra første... Ja, det gør jeg. Første sekund nærmest. Holdspillerne, de hjælper mig godt ind i kampen, og til sidst så flyder vores angrebsspil, og når det kører, så er der meget få hold, der stopper os. Du har mange gode returløb i dag. Ja, og jeg vælger at holde den afstand til min markering på de der 10-15 meter bag ham, så jeg ligger i hans blinde spot, så de ser mig aldrig komme. Nej. Så det er du må ind og have noget massage, og så er du klar til jeg tror, det er næste min kamp. tur også. Det er godt. Okay,